Ønne. Hej. Goddag. Jeg søger en oplysning. Goddag. Selvfølgelig. Hvad leder du efter? Hej. Goddag. Jeg søger en oplysning. Goddag. Selvfølgelig. Hvad leder du efter? Jeg leder efter en bog på dansk. En let bog. En let bog. Godt. Vi har mange lette bøger her. Jeg leder efter en bog på dansk. En let bog. En let bog. Godt. Vi har mange lette bøger her. Ja. Mange bøger. Kan du hjælpe mig med at vælge en let bog? Tak. Ja. Denne her bog er let. Det er en god, enkel historie. Ja. Mange bøger. Kan du hjælpe mig med at vælge en let bog? Tak. Ja. Denne her bog er let. Det er en god, enkel historie. Okay. Og har du en anden let bog? Tak. Ja. Denne bog er også let. Det er en eventyrhistorie. Okay. Og har du en anden let bog? Tak. Ja. Denne bog er også let. Det er en eventyrhistorie. Okay. Hvad handler denne bog om? Er den interessant? Den handler om en rejse til Danmark. Ja, den er interessant. Okay. Hvad handler denne bog om? Er den interessant? Den handler om en rejse til Danmark. Ja, den er interessant. Jeg forstår. Godt. Jeg kan godt lide ideen om rejsen. Mange lette bøger handler om rejser eller enkle historier. Jeg forstår. Godt. Jeg kan godt lide ideen om rejsen. Mange lette bøger handler om rejser eller enkle historier. Denne bog ser god ud. Hvor finder jeg denne bog? Den er i afdelingen Lette bøger. Den afdeling er på første sal. Denne bog ser god ud. Hvor finder jeg denne bog? Den er i afdelingen Lette bøger. Den afdeling er på første sal. Okay. Jeg går op på første sal. Og hvordan fungerer det at låne bøger? Skal man have et lånerkort? Ja, for at låne bøger skal man have et lånerkort. Det er gratis at få et kort. Okay. Jeg går op på første sal. Og hvordan fungerer det at låne bøger? Skal man have et lånerkort? Ja, for at låne bøger skal man have et lånerkort. Det er gratis at få et kort. Godt. Hvordan får jeg et lånerkort? Det er let. Medbring legitimation som dit sundhedskort. Så skriver du dit navn og adresse på dette ark. Godt. Hvordan får jeg et lånerkort? Det er let. Medbring legitimation som dit sundhedskort. Så skriver du dit navn og adresse på dette ark. Okay. Jeg forstår. Og hvor mange bøger kan jeg låne med kortet? Du kan låne 3 bøger. Du kan beholde bøgerne i 3 uger. Okay. Jeg forstår. Og hvor mange bøger kan jeg låne med kortet? Du kan låne 3 bøger. Du kan beholde bøgerne i 3 uger. Jeg har forstået. 3 bøger i 3 uger. Mange tak for hjælpen. Selv tak. Hvis du har brug for mere hjælp, så bare spørg. Hej. Jeg har forstået. 3 bøger i 3 uger. Mange tak for hjælpen. Selv tak. Hvis du har brug for mere hjælp, så bare spørg. Hej.